Velkommen til en dejlig, hyggelig episode af noget Assassin's Creed. Fuck, det synger sgu da her højt, de der folk dem. Nå, jeg forsøgte lige mikrofonen i mit headset, og den var meget, meget lavere end det, jeg forventede. Og man kunne stadig høre det der trrrr-agtige noget, halløjsa i baggrunden. Så derfor så gad jeg ikke det. Jeg bruger stadig mikrofonen på et hjem. Det er ja. Men jeg overlever. Det regner med, jeg kan. Og det her, det ser ud til, at det bliver en rimelig hård kamp for at kunne komme ind til det der lille sted, der vi åbner os. Ja, det jeg synes, det er mærkeligt, at fladet kan vende den der vej i betragtning af, at det virkelig... Altså, det burde sgu da blæse den anden vej. Hvorfor? Det er ikke mening. Kan vi nå igennem det? Det er jeg altså ikke sikker på. Lad til lige fakke, det er din skyld. Altså din skyld. Ja, det kommer til at gå ind på dig. Se det bare. Hvorfor gør det ikke ondt på ham virkelig, det der det burde gøre sådan as? Yeah. Smadrer sig også i stranden, når vi er i gang. Ja, det ved jeg så ikke, om vi lige om. Stikker med lader i morgen. Okay, det var det der skib. Wait a little bit second. Wait and go for the kill. Ah, god damn it! Yes, die, bitch. Vi har ikke engang givet ham halv skade nu. Han er så heller ikke i nærheden af at give os halv skade nu. Hvad? For at være irriterende, så sejler jeg ind i dig. Bare fordi du var sådan en kæmpe hat. Yes! Det var næsten nemt. Eller langt fra, men nu... Hvor mange realer havde de? Så okay, 1000. Jeg tænkte sådan lige 10.000. Det var lige en del for et næsten normalt skib. Det er ikke også, de skyder sig om. Ah, nej. Det var godt. Okay. Så jeg råber lige det her halvøjse. Hvilket jeg muligvis snart fik. Jeg synes faktisk, min computer kører... Hold. Jeg synes, at mit spil kører lidt smule bedre, end det plejer. Det ved jeg ikke. Før jeg så ved at lægge en video op på YouTube. Ja. Så det var bare sådan lige tilfældig info. Fordi det er præcis det, burde ikke påvirke Assassin's Creed. Noget som helst. Men ja, det har det faktisk. Så hvis man har noget som helst kørende i baggrunden i Assassin's Creed, så går det som regel. Hvad er til min hat? Au! Han skyder på mig. Okay, jeg kan ikke se, hvad det er, jeg har gang. Hvad, jeg kan også bare stikke deres noget. Jeg ved godt, I kan høre min mus mega højt op nu, og det må jeg så overleve så voldsomt der heller ikke. God damn it. Au, au. Takker. Hvor er det? Kom til at klikke på den forkerte snap. Du er lige ved at hakke mig ned med en økse, du er. Sådan der. Nu er det her. Hvor er det? Au. Ja. Yeah. Så er man nok ikke så kæft her, jo. Hold nu kæft, det her skib gynger meget, vand. Jeg har en fornemmelse af, at jeg er på, ombord på det forkerte skib. Goddammit. Wow. Okay, det har jeg så ikke lige prøvet før. Det var mærkeligt. Jeg undrede mig også over, at der ikke var nogen, der hjælp, som... Der er ikke nogen, der angriber, som sådan. Der er ikke nogen, der hjælp. Det var ikke noget, præcis. Selv ikke, at det virkede, når jeg nakkede på, at der er sådan... Nej, det er ikke noget. John, må jeg lige være opmærksom på, at du rent faktisk skal nakke folk? Takker.
Snak deres flag eller spider. Deres spider er nemmere at nakke. Åh, det er... Så er han til den der, og så løber vi, og så siger vi 3, 2, 1, kig bagud. Boom! Der er bitch. Blalalala. Blalalala. Så skal vi lige op og have deres flag. Jeg fik lige en sjov idé. Hvis nu man tager deres flag, springer ned i havet heroppe fra. Så lige nej, okay. Okay, vores skib, det der ved at blive knust imellem de der, sådan, vi har et level 60 skib her, og et level 38 skib, eller et eller andet set, på den anden side, bare ligger og knuser vores skib imellem. Så i den her taktik, den har jeg nok ikke set før. Ja, jeg synes, at sige det der, det kommer til at gå næs, men ja. Yeah. Det var måske også en idé sådan at lande på snor, altså gribe den snor, du er ramme på, eller du ved, bare sådan overleve. Det er også en mulighed. Ja, vi vil altså gerne derinde, når vi har næsten en kilometer dag, så det, jeg giver op. Jeg gider ikke. Så kan vi bare tage ned og dykke. Det er også meget lige. Jeg undrer mig stadig over, at man kan holde vejret i så lang tid, og så at man kan holde til trykket. Altså, jeg har dykket. Jeg ved godt, hvad det er. Og jeg får sæt mundt i ørerne, når jeg kommer 5 meter ned, cirka. Så gør det der forholdsvis nas. Så har man anhænger mig, da. Det kan godt være, at jeg 40 meter under vand, jeg har maske på, eller noget som helst. Det er pisse lige meget. Det er det faktisk ikke. Der er hej, der har set mig. Nope. Hvad er den eneste, der kunne se hegn indenfra? Sådan virkelig dumt mærkeligt. That was weird. Okay, kister 107. Nej. Kan vi skal ned til kisten? Ned til kisten. I må ikke se mig. I kan ikke se mig. Er jeg usynlig? You can't see me. I'm invisible. Ja, kom nu opad, for helvede, tak. Så skal jeg også bare sige alting til dig. Okay, så skal vi ind her. Kan jeg næsten regne ud. Hvor fanden er det så lige den der kiste af hen? Din lille kiste fucker. Så gør vi sådan her. Okay, skide godt. Er der sådan en kiste bag ved os? Ikke rigtigt, men måske lidt forkert, jeg ved ikke. Og det er så mega, hvad hedder det, forvirrende at summe rundt ned i sådan noget her, fordi man kan aldrig sådan finde rundt. Altså, bare et stort helvede af... Ja, det ved jeg ikke andet. No, jeg kan ikke komme ud. Jeg drukner. Hvad med gært? I kan se øverst i den der... fanden hedder sådan noget? Luftbar. Altså, hvor jeg lige sådan kan se, hvor meget luft jeg har smagt. Så jeg kan se, jeg er nede på omkring 10% igen. Og jeg dør lige om 5. 4. 3. 2. Eon. Det begynder at dunke. Ved hvad, nu tager du lige noget luft. Træk vejret. Pissegodt. Skide praktisk. Ja, det var gennemtænkt, altså. Det var bare lige for at øge spændingen lidt, du ved. Nej, jamen, det var skidesmart. Okay, så... det er der en, hvad hedder sådan en moræne, eller havkat, eller... Nej, det var ikke en havkat, så grim var den heller ikke. En moræne, tror jeg nok, det hedder. Det er svært at sige. Den var grim i hvert fald. Det var i hvert fald en ting, der var helt sikkert. Den var pissegrim. Hvordan i fløjs med der skal... Wow. Hvor er jeg henne? Wow. Smart. Så det, de mente med det der mærkelige tegn der, det var, at man klikkede mellemrum, så svømmede man opad. Så er det ikke, om du så hænger på hovedet, eller hvad fanden du gør. Så flyver man bare sådan opad. Det var i hvert fald lige, ja, okay, det var da et mærkeligt sted at smide pengene hen, sådan, vi åbner bare lige bukserne, og sådan lige smider det ned sammen med den anden. Hvis man forstår sådan lidt, ikke? For satan, ja, der er sgu, hej. For satan, ja, gå så væk, din kæmpe hat. Det er sådan, hej, men det er jo mindre stadig. Og nå væk, altså.
Hurtig. Jeg kan se, hvor han svarer ud. Vi kan godt lige vente lidt, men så ikke bedre. Kæmpe hat. Ja, det var så den der klamme hemske, hvis det er min, der var en moræne eller sådan noget. Rådsvægt. Rådsvægt skrabben. Smaragd. Jeg har ikke brug for penge, for fan. Penge er lige meget. Okay, jeg tror, jeg skal trække vejret engang. Det var brutalt. Kan vi ikke lige bruge den her som pissesmål. Der er ikke flere moræner gemt i havbunden, men der var en af vores højere, men den er lige meget. Og tegning til kanonsæt elite. Det er fandme dejligt. Så er problemet bare lige, at jeg mangler metal, fordi det kommer jeg til at bruge på nogle på noget, hvad det hedder sådan noget. Du ved nok, det der ja, jeg er usynlig. Du kan ikke se mig. Det der mortar, eller morter, som det hedder på dansk. Det der mortar der, det købte jeg lige noget bedre af. Det synes jeg bare ikke lige så godt. Skide godt. Så skal vi bare op herfra på en eller anden mystifistisk måde. Men det vil sige, at vi skal helt derhen. Jeg kommer til at dø af det her. I know I'm gonna die soon. Come on! Vi vil lige være der. Så var det de der. Come on. Pissegodt. Altså, ind med dig. Ah, var det godt. Super. Okay, så vi skal lige ud og flække et skib og tjene mellem 150 skud. Eller, ja. Ja, vi 120 jern skal bruge. Er den der over noget, vi kan bruge? Nope. Den der. Ikke rigtigt, hvad man står bagved. Faktisk heller ikke. Jeg ved ikke, jeg ville faktisk synes, man skulle købe sig til jern. Den der brick derhenne, den har til syne med. Jeg skal jo ikke sælge det. Og hvis I tvivler mig, hvad for en er, så er det. Nu skal jeg se. Den der. 130, og vi skal bruge 120. Så det er pisse godt. Hvad er det derhen? Nå, det ved jeg ikke. Det er så bare med. Hvorfor kommer der sådan en eller anden bunden, der kigger noget af den? Nå. Det er så sjovt med det der. Hey. Var det den der brick der? Yes. Aha! Du, de lille apekats! Vi tager højre side af den. Kæmper os op på siden, og så løber vi den smad! Og hvis jeg tænker, om det gjorde Nas, er det bare en lille smule. Okay, jeg bruger den her som dækning, så kan det ikke skrive mig. Ja, yeah, du er så god. Jeg bruger jeres egen folk som dækning. Ah! Fuck, jeg ved ikke, hvor lang tid det er optaget. Nå, det ved jeg faktisk godt. Piss. Ja, det var tæt på. Nime. Lige ved næsten. Hvad fanden kan du ikke have fundet at hoppe op på et skib med, eller hvad? Totalt multiresteret, eller hvad? Au, hvor skyder det jo sådan. Au! Nu er man skyde efter mig. Au! Ja, det er så ikke skyde, men stikke. Okay, ham der han bokkede sådan psykopat meget. Au! Læg da. Ja, yeah, sådan går det, når man leger mig. Det er nok lige stukket ned 712 gange. Gud, jeg skal lige bruge noget ammo. Kom nu, du skal dø. Jeg har brug for ammunition nu. Nå.
lad da være. Han driller. Han ligger lige. Han er en fedt fakket. Okay, til synes jeg, kan ikke lov at tage deres skud. Så kan der også bare fjerne mig fuldstændig. Ja, den flyvende, dødspringende evkat. Altså, jeg ved ikke, eller andet. Et eller andet fuldstændig fucked. For jeg tager ikke nogen idé om, om døden, sådan mikrofoner og det der. Nej, det tester jeg ikke lige. Og specially, man. Vi flækker lige det store skib, og så er det bare et win-win super duper. Jeg lige har løg, så er det blevet lægge. Jeg ved ikke, om I lager mig til det. Jeg har faktisk fået guld på mit skib. I kan se nede foran der, der kom guld. Det er, når man får tingene i elite, så bliver det guld. Du vil ikke få at være ond eller noget, men du dør. Skal du ikke tage det som, som jeg ikke kan lide dig eller noget? Men kæft, hvor du irriterer, mand. Gå nu for at se den væk, altså. Kæmpe bad. Ja, altså, det er ligesom mig, der vinder den her duel, så du kan lige så godt lade være med at forsøge. Skulle man give ham den sidste? Arh, der er været ondt. Jeg vil ikke sætte lige udenom hans morserskud. Hvad har det overhovedet, det loot? Lort. Hat og nøgler. Det er lige præcis, hvad de har. Hvad er så? Næh, åh, de er en kæmpe hat. Totalt multiretiteret spade, altså. Ej. Helt væk drops. Kom nu, du skal op. Tak. Så kører vi. Så er ninja-manden på at spille igen. Nej, du skal ikke begynde at skyde på mig. Nej! En kæmpe dusch. Ved du hvad, du skal ikke lave bagholdsangreb for mig. Ja, nu går du blive sur på din makker. Jeg gider i hvert fald ikke, når jeg er ham, du er sur på. Går du i at tjene? Hvad er det i at tjene? Au! Du slog mig. Vi er på hånd sammen. Yes. Ja. Og hvad, jeg har sådan sejt svært lige nu. Yeah. Okay, ja, yeah, men det er jo også svært nok. Altså, hvis man godt kan lide at stikke folk i smadret med svær, så er det jo aldrig svært en, det kan man sige. Svær! Okay, så tror jeg så nok også lige, du holder op med at stikke efter mig. Jeg har ikke engang brug for at bruge noget bedre end hænder, altså. Det her, det er bare... Så er man pro. Så må man troede, man var pro. Men når man begynder at bruge hænder til at give folk tæsk, så er man pro. Yeah. Så det er lige... Okay. Så skal vi have nakket nogle krudtlagre. Krudtlagre, det kan man ikke have at sige. Okay, der er større krudtlagre der. Godnat. Tæh! Jeg håber, du overlever, for jeg træder lidt på dig. Ja, okay. Er man spade eller? Hey, du stak mig! Du gjorde det. Ja, nu vær altså. Jeg er helt ikke på drugs. Jamen, I ved jo godt, I kommer til at dø af det her. Det er jo åndssvært i overhovedet. Det er jo forsøg at have i gang i.
2 sekunder, folkens, skal jeg lige ved lade mit våben. Sådan. I'm ready to do it. Hey, nu skal du da ikke snyde for det lille kniv i maven. Den der, den må jeg sæt mig aldrig med Gunners. Det må den der. Så det er det, det. Au! De stikker mig. Au! Du stak mig også. Helt ærlig, Pippa. Altså, hold sammen. Det bliver to lyder. Au! Du skar min ben i smadret. Jeg har virkelig jordens dårligste hold, kammerater. Så virkelig, altså. De prøver bare at nakke mig alt muligt. Det. Jeg kan ikke lide det. Må jeg altså lige fortælle dig, jeg kan ikke lide det. Kan jeg altså ikke. Hvad er du? Må jeg lige oplyse dig om, at jeg er her? Det måtte jeg ikke, så døde han. Han blev sådan noget, så pisse nærmest, så han døde. Splats! Ja, der er jo nogle mennesker, der er pro. Jeg er så en af dem. Og for sagen er vi over tid. Jamen tak fordi du så med. Meget underlig episode. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde den her. Whatever. Det opdager jeg nok. Så hvis du så med, vi ses i et næste episode. Er noget mere? Fuck. Hey.